Og Mikkel Hansen altså ikke blandt målscorerne i første halvleg, men med 3 assist. Og godt forsvarsspil. Efter tid. Hvad sagde jeg? Han ikke har scoret i første halvleg. Det har han nu. Nej, hvor en lækker sag at gå til pause på. Der er hul i muren. Lige før man synger, der er hul midt i spanden. Kære Sietta. Hey! En klasse måde at gå til pause på. Og der er altså 10 minutters ophold her i Serbien. Mikkel Hansen sidste målscore. Danmark foran med 12-10.